Åh, vi mangler den. Så er så også. Jeg vidste det. Selvfølgelig. Lad vi ligge her, sådan det første, der sker, når vi kommer ind, det er en bid. Hej hej, mit navn er Brian, du lander på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til Yes. Vi har fredag. Yes, vi skal ud af døren. Jeg har ikke den der hørt, jeg ved godt. Men det er fordi, det er sent, og der er ikke rigtig nogen, der ringer til mig alligevel, så er der ingen grund til at fise rundt med den og spille fandango, vel? Vi skal til Sjælland! Min gamle papa har fødselsdag. Ja, ja. Og der er lys af et eller andet sted. Det kom der. Sådan. Og så slukker vi lige her. Ned til Aarhus, som altid. Og have båden over, for det er faktisk det nemmeste. Og det er det, jeg vil ikke sige det billigste. Slet ikke den her omgang. Jeg fik en sen information om, at vi holder fødselsdagsfest. Så tænkte jeg, gider jeg så at komme? Fordi jeg kunne godt se, at det gik hen og blive sådan rimelig dyrt for mig et eller andet sted. Så tænkte jeg, det tænker jeg måske, det var lidt fjollet, fordi jeg er jo mange penge. 700 kroner eller sådan noget. Fuldstændig vanvittigt. Det er helt voldsomt. Nå. Jeg smutter over bilen. Okay. Der er mørkt over alt. Det er vintertid for dalen. Jep, jeg sidder inde i bilen igen igen. Og har problemet igen igen med at tage kameraet med op. Og det kan jeg bare ikke. Det er en kamp hver gang. Og så havner jeg op ned i bilen. Den her gang, der så nogle tre fyre med et kamera. Og så tænkte jeg, jeg overvejede virkelig at sige, subscribe to Brian. Oh, nej, ikke. Subscribe til den danske brumbasse, ja. Det var det, jeg ville have sagt. Jeg kunne ikke tage mig sammen til at gøre det, fordi det var lidt frygteligt. Så det lå jeg lige ved mig. Men det ville så været en sjov reklame, eller? Nej, det ved jeg ikke, tror jeg ikke. Nej, det ved jeg ikke. Det er nok bare noget fjol. Så er vi landet over på Sjælland, og klokken er 3:30. Så der er gået nogle timer siden, jeg landede derovre. Fik ikke optaget noget på båden, som altid. Irriterende nok. Jeg så nogle YouTubere, det ved jeg ikke, om jeg fik sagt. Det fik jeg vist sagt om bord på båden. Men det er ligesom om karmaen hørte mig sidste gang. Jeg brokkede mig helt vildt over, at jeg skulle betale ekstra, fordi jeg havde bestilt for en mikrobil og ikke en almindelig bil. Så kommer jeg over til færgelejet, parkerer i linje 2, og så bliver vi kaldt hid. Så kører jeg hen til ham, den manden der, for at fortælle ham, jamen jeg skal først med næste færge. Gudjøme om, han så ikke siger, ved du hvad, det er fredag. Vi giver. Vi er glade. Kom bare dog. Så jeg kunne køre direkte op og bo på færgen på en færge før tid. Det har jeg ikke prøvet før. Sidste gang, der skulle jeg betale ekstra. Så jeg tror simpelthen, at hvad den hedder, den der ting der, karma, har hørt mig. Vi har siddet og snakket i nogle timer og fået lidt alkohol og noget. Og i morgen, så står fødselsdagen for skud. Der kommer gæster. Så må vi se, hvad det bliver til. Så nu vil jeg i seng. Op og put. Nat. Sådan. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige. I går, der lukkede jeg en rimelig sent, og i dag, der står jeg sådan rimelig sent op, og klokken den er 12:54, og der er begyndt at komme gæster. Det er første dag, det er min fars første dag. Og en, der hedder Markus, som også skulle have været her, som ikke er her, fordi han var ude at drikke i går. Ungdom, du ved. Han fylder vist 20, tror jeg nok. Jeg har prøvet at dresse mig op lidt, ligesom dengang vi havde Supernova. Link op i beskrivelsen. Eller kort, eller noget, det ved jeg ikke. Video. Og hvis det er modsat side, så skal jeg huske det til næste gang. Uanset hvad, det her det er dresscode. Genkender bukserne? Yes. Jeg har bestilt nogle bukser, det gik ikke som planlagt, det er typisk. Sidespring? Ja, det ved jeg godt. Jeg har ikke noget, jeg skal fortælle. Jeg ved ikke engang, om jeg kommer til at filme hernede. Det er lidt akavet, og det er mærkeligt at optage, og jeg er blevet mere distanceret til det her. Og det er jeg faktisk træt af, det er ked af. Jeg tror, jeg skal tvinge mig selv til at bare vlogge helt vildt i en periode, lidt ligesom andre folk gør. Og så være ligeglad med folk omkring mig. Det er meget svært. Det er faktisk blevet rigtig svært. Og jeg sveder som en grisebats, det kan man ikke tro, fordi jeg er lige kommet ud af badet. Eller det skulle man ikke tro, for jeg er lige kommet ud af badet. Anyways, any house, any house. Jeg går ned, så må vi se om kameraet det bliver brugt senere. Og hvis ikke, så bliver det nok på et andet tidspunkt, når jeg går hjem og kører hjem igen. Så har I set det, så har I været hårdere. Og så kan man sige, det bliver en kort vlog. Så passer det i forhold til nogle af de der abonnenter, jeg har, som gerne vil have det her kort vlog her. Det er til jer. For mig, det er en kort vlog. Puff, lige der. Værsgo. Tillykke med. Det var simpelthen et styks fødselsdag, og I fik ingenting at se. Det beklager jeg.
Ja og nej. Der var masser af familie, der var masser af mennesker. Og det var en stille og rolig fødselsdag med masser af larm og høj snak og grin og fnis, og der var ikke rigtig tid til at filme eller sidde og hygge sig med det. Så der var ikke noget at vise der. Der er bordet er tilbage, hvor det er nu, og det har stået med flag på bordet og masser af mad, og jeg har ikke rigtig gjort det der med at lige filme hen over bordet eller noget som helst, eller tage et billede af det og tænke, det skal jeg lige se. Klokken er 23.48, jeg går i seng. Så tager vi en tur og rejser hjem i morgen, og så ser vi, om der bliver film på båden der. Jeg vil ikke love noget. Så har jeg ikke sagt for meget, jeg har ikke sagt for lidt. Lige til pas, tror jeg. Lige til at huske på, hvor du ved. Ja, så fik jeg næseblod i dag også. Kom til at grave lidt for sådan en kraftigt i snudskaftet. Om det er information, du får brug for, det ved jeg ikke. Men det gjorde jeg altså. Så et stykke fødselsdag. Min fader, han blev 63. Han er helt rundt på gulvet over det. Han kan ikke rigtig samle sine tanker omkring, at han er 63 i dag, og han kan faktisk gå på pension, når han ikke gider sit arbejde mere. I tilfælde, at han synes, at det skulle gå hen og blive kedeligt eller et eller andet. Og indtil da, ja, så bliver han på arbejdsmarkedet. Og når han så ikke gider det mere, ikke synes, det er sjovt, så stopper han. Jeg vil gå i seng. Jeg går op og børste mine tænder. Kan I så sove godt? Ses i morgen. Hej så. Jeg kunne jo sådan set bare nøjes med at sige, at jeg er stået op lige før øjen. Og AG sover stadigvæk. Så vi skal lige have noget mad. Jeg skal have noget mad. Jeg skal have noget spise. Min far er først hjem på den anden side 12-13 stykker. Fordi han skulle ind og øve et eller andet. De har en særlig ceremoni på tirsdag, tror jeg det er. Det er vist hans normale loge i dag. Så på tirsdag, så skal de... Og det er det, de skal forberede i dag. Og det er den eneste dag, de andre, de kunne øve på. Så var han jo bare nødt til at makke ret. Sådan er det, når man... Når man har et fælles broderskab eller sådan noget. Nu skal I se noget, der er smart. Jeg synes, det er virkelig fedt, ikke også? Jeg har sådan en solnadsdåse her. Der er en dør her. Den åbner man lige. Og så tænder man lige noget lys her. Så tager man den dåse her. Og så smider man den derned. Det er en fornøjelse i sig selv at gøre. Og det bedste af det hele er, i morgen, så er der helt ryddet op dernede, der er helt tomt. Alle børnebørnene er vilde med den kælder herovre. Det er helt vildt. Det er så fantastisk. Ja, så ved du det. Jeg synes bare lige, det var en sideinfo. Den skulle du da have med. Tryllekælderen. Der er nogen, der har en tryllekurve. Ej, vi ses. Behold den til faren lidt senere. Ja, han er så pæn i sit tøj. Det er jo pænt. Vi ses. Tak for besøget. Det gør vi af. Det var min far, og han har fødselsdag, og det var 63, han blev. Tillykke med, gamle jæs. Og det er faktisk netop i dag, du bliver det. Og jeg kan gå på efterløn. Og nu kan han gå på efterløn, hvis han ikke giver sit arbejde længere. Ja. Jeg har lige en ting her mere. Det er også der er der. Godt. Jamen, vi smutter. Tak for i år. Selv tak. Morgen. Morgen. Ja, jeg regner ikke med at komme over til jul eller december eller noget som helst, så det var det for i år. Så smutter jeg ned og prøver at fange færgen. Ja, så holder jeg på båden, og jeg lander i Aarhus. Problemet er, at jeg ikke nåede den båd, jeg skulle have nået i starten for dalen der. Hvorfor ikke? Fordi jeg sad derhjemme og var stærkt sikker på, at jeg skulle med 16.15. Men jeg skulle have været med 15.15. Så jeg må lige bestille en ekstra billet, så det vil sige, at det er bare dobbelt så dyrt. Hvad er det for noget? Jeg sad og ventede på, at jeg skulle med 16.15, hvilket jeg ikke skulle. Jeg skulle med 15.15, så der sejlede min båd, og jeg var hjemme med mine forældre på det tidspunkt. Det var træls, så det er ikke noget at gøre noget ved. Jeg er i land i Aarhus. Vi er på vej af båden. Lige om snart, så starter jeg køretøjet, så man nok heller ind lige fjerne den der. Det var min håndbremse. Så jeg er en time forsinket med den, og jeg skulle simpelthen med den, der hedder... Så jeg er med den 17, og jeg er lige landet i Aarhus 18.10. Og nu skal vi bare af den her båd på et eller andet tidspunkt, og dem op foran os, de kører! Dem der. Dem people! Men de kører ikke lige nu. Så jeg vil lige simpelthen til at koncentrere mig om det, man skal, når man sidder bag rattet. Hvad er det? Det er at køre. Lige præcis. Kanon. Jeg er lige kommet hjem. Yes. Jeg er lige kommet hjem, landet i garagen. Og så er jeg sådan set, det var den weekend, og det var den tur over til min far, det var den fødselsdag. Der var egentlig ikke rigtig noget at vise jer. Så den video her, den er bare møgkedelig for dig. Men du får en idé om, hvad der er sket. Du får bare ikke oplevelsen af det. Er det træls? Ja, ja, det er det. Kan du sove godt? Opfører du pænt? Nu er jeg nemlig i seng.
Okay, det er nok lige tiden nok. 12 minutter endnu, så jeg skal i seng. Men pointen er, tusind tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Zzz!